smuk slotskirke med meget, meget høje søjler, kan man se, ikke? Som symboliserer den her storladethed, som kongen gerne ville føle. Det der, jeg er bare hersker over det hele, med de her kæmpe, kæmpe store marmorsøjler. Og det ser vi jo så rundt omkring i byen, at der er fyldt med søjler alle steder, for ligesom at symbolisere kongens potens, simpelthen. Ja, her står vi så foran Christiansborg Slotsplads, og som I ser, så er der fyldt med kugler her, simpelthen hele vejen rundt, for ligesom et skjold mod omverdenen. Og det symboliserer jo altså, jamen altså politikernes kugler, og at de simpelthen er parat til at rulle. Og det begynder at gå fuldstændig galt, ikke? Det er jo det, de symboliserer, de her kugler her. Nu kan de godt nok ikke rulle, men det kunne de måske, hvis man rigtig meget kræfter. Hvis man virkelig altså ville, ikke? Så kunne man få kuglerne til at rulle. Og det er også det, vi kommer til at se meget snart herinde, direkte fra Christiansborg. Her står vi så foran Christiansborg indgangen. Det er simpelthen herinde, hvor de sidder og laver ekstremt mange dårlige beslutninger. Og i flæng simpelthen. De kan simpelthen ikke lade være. De sidder der dag ud og dag ind og kommer med de dårligste beslutninger ever for hele Danmark. Og nu ser vi det der, som vi snakkede om med søjlerne, som symboliserede altså en faldersymbol, ikke? Som symboliserede altså potensen og magten. Så vi ser søjlerne her. Der er jo fire kæmpe søjler, for de er så bange for at miste den her magt, som de tror, de har, ikke? Over befolkningen, og det her meget potente, som er virkelig det her maskuline aspekt i den her magtliderlighed, som så styrer hele den her verden. Altså, nu har vi så også en anden ting at sige om de her kugler, som ligger foran Christiansborg, ikke? Som der ligger enormt mange kugler. Altså, i virkeligheden, så tror jeg, altså, det symboliserer de mandlige politikers nosser, simpelthen, som der simpelthen er lagt ud til folket, så man ligesom kan gøre med dem, hvad man vil, eller sådan, altså det der med at symbolisere, hey, jeg er en mand, jeg har magt, alt det der, ikke? Så her på Christiansborg, der regerer de ikke, de irrigerer simpelthen, som vi også så med de her store søjler, som har det her fallers-symbol i sig, simpelthen. Her ser vi jo så Frederik den 7., som der er grundlovens giver her, som der står lige foran Christiansborg Slotsplads. Og det er jo meget interessant at snakke om grundloven, fordi politikerne, de har jo overtrumpet grundloven her i den coronatid, og simpelthen glemt fuldstændig, at der er noget, der hedder en grundlov, som er med til at beskytte os fra dette fascistiske regime, som de prøver at lade regne ned over os i den her tid og den kommende tid. Så jeg tror, at Frederik den 7., han er måske rimelig ked af det lige nu, så var det da heldigt, at de lavede en statue med ham, så vi kunne mindes ham, men det er jo skidelig meget at mindes noget, som der overhovedet ikke bliver overholdt. Så yes, Danmark i en nødskal. Her ser vi så bag ved mig, det er jo Absalon, som sidder der med, han plejer at have en måge på hovedet og en mågeklat, ikke også? Og der ser vi så igen et glimrende eksempel på, at det er en enorm patriarkisk ledende land det her, fordi der hele tiden statuer af mænd, ikke også? Ja. Altså jeg vil bare sige, altså vores abonnenter, eller dem i det hele taget, folk, ikke? De har jo ikke nogen humor. Altså det kan de jo ikke have, når de ikke sådan følger os og ser vores film og ligesom liker det og ligesom er rigtig med i, hvad er det, der foregår på den oplyste kanal, ikke? Der må være et eller andet helt ravrustende galt, ikke? Så det er bare det, jeg mener. Her ser I så et glimrende eksempel på endnu et fallersymbol her i det offentlige rum. Ja, der så vi så en tegneserie, som hedder The Walking Dead, og det er jo første grad zombier. Altså, man kan forstå det hele vejen igennem, ikke? De er slatne, de går hurtigt i stykker, alt det der, du kan se det på lang afstand. Her har vi en zombie. Så der har vi første grad zombier. Og hvis man så kigger ud her i gadebilledet, alle de ganske almindelige mennesker, ikke også? Det er jo
tredje grad zombier. Altså, de er ikke så sjove, og man kan ikke så se det sådan rigtigt på dem. Men opførselen er næsten den samme. Så prøv at lægge mærke til det, når I går rundt. Her bag ved mig, der ser vi så Helligåndskirken. Og jeg har fundet noget meget, meget sjældent i vores dag, nemlig et skilt, hvor der ikke står corona på. Og det er simpelthen reglerne her for Helligåndskirken. Der er kun privat parkering, cykling og henstilling af cykler, at det er forbudt. Og hunde må ikke medtages. Og så lukker kirkepladsen altså kl. 18. Det var jo et dejligt enkelt skilt med informationer, man kunne bruge. Så det var jo dejligt, at man kan finde noget, hvor der ikke står corona på. Så står vi foran Vor Frue Kirke, og her ser vi foran kirken, der er jo de her 6 kæmpe store kolonorme søjler, som er endnu et eksempel på det her ekstreme fallossymbol, som man så bruger her i gadebilledet for at symbolisere den her maskuline magt. Altså, her der ser vi Torvaldsens, tror jeg nok. Jo, og så her, det er bagsiden af et eller andet. Er det Christiansborg? Vi kan da godt prøve at se, hvad det egentlig er for noget. Hej.